Babuoma. Au, svarer jeg. Det er min bøjen Jakve, der hilser mig på sin stammes traditionelle vis. Og det kræver naturligvis det rigtige svar. Han står uden for lerhyttens tykke trædør i den endnu rockkolde og disede morgen, og er parat til dagens arbejde. Klokken er omkring 7, men Jakves banken er langt fra den første lyd, jeg har hørt denne morgen. Det er flere timer siden de første haner begyndte at gale ud i landsbyen, og de blev hurtigt efterfulgt af brægende geder og får og rumsterende køer. Så kom i rask rækkefølge lyden af knirkende døre, af mænd, der harkende og hostende forsvandt ud i den nærmeste skovkant på dagens første toiletbesøg, af kvindernes brændehugning og skramlen med potter og pander. Højrøstet snak og diskussioner kom i gang overalt, længe inden nattemørket er helt forsvundet. Jeg skutter mig, da jeg kommer udenfor, men Jakve har ild på bålet og en gryde vand i kog. Lidt efter sidder Svend og jeg bænket på hyttens flade lersokkel med et krus lokal urtete i hånden. At Jakve blev min faste medhjælp, gik sådan til. Da vi kom til hans landsby, havde han været midt i flokken af nysgerrige, der straks omringede os. Som sædvanligt stak jeg en spand i hånden på en af de drenge, der stod mest tjenestivrige ud. Og det var ham, der greb den og hentede vand ved floden. Uden opfordring kom han så med et bund tør brænde og tændte bål på et ildsted uden for hytten. Snart efter var en gryde vand sat over, og Jakve gav sig til at rense, skylle og koge en portion ris til os. Jeg var temmelig overvældet. Den slags initiativer var jeg helt uvant med. Og så viste det sig oven i købet, at Jakve og jeg kunne kommunikere lidt sammen, for han havde lært sig nogle få ord på pitting-engelsk. Normalt var høvdingen skriver den eneste, der kunne en smule engelsk, og som kunne fungere som vores tolk. Skriveren var ansat af Liberias regering og fungerede som dens forlængede arm i indlandet. Og derfor var han selvfølgelig upopulær, specielt når han oversatte skatteopkræverens direktiver. Men Jakve, der både var søn af landsbyhøvdingen og et særdeles lys hoved, havde samlet ikke så få engelske gloser op i løbet af sin korte levetid. Dem anvendte han nu med synlig fryd og stolthed på mig. Jakve var ganske bjergtaget af de to fremmede i hans landsby, og stillede trofast foran vores dør hver morgen, parat til at yde alle slags små tjenester. Efter nogle få dage var det ham, der forhandlede om mad til os, og det endda til favørpriser. Samtidig havde han som den selvfølgeligste ting af verden overtaget arbejdet med at koge ris eller majs, eller hvad menuen nu stod på, og det sparede mig for mange timers røgfyldt arbejde ved bålet. Jakve ved ikke fra vores side, selv når der ikke var noget at lave. Vi var faktisk de første hvide mennesker, han nogensinde havde set, og så foretog vi os ovenikøbet de mest besynderlige ting. Tog skind af dyr og fugle, og hængte dem til tørre op under hyttens tag. Fyldte store glas med slanger, tusser, kameleoner og andet kryb. Pakkede hundredvis af sommerfugle, biller, græshopper, knælere og andre insekter i konvolutter og æsker. Hvorfor man gemte sådan noget, gik over hans forstand. Dyr var til for at blive spist. Vi boede i en Jakves landsby i 3 uger, og i løbet af den tid blev hans verdensbillede udvidet ikke så let. Nogle af de ting, han erfarede, fandt han så komiske, at han grinede højt. Andre fik ham til at spærre både mund og øjne op. For eksempel var det latterligt, at jeg ville have ham til at vaske hænder, når han lavede mad, og at han skulle koge vores drikkevand i 20 minutter. Der er små dyr i vandet, som kan dræbe folk, forklarede jeg. Den nægtede han at hoppe på. Når man ikke kunne se nogen dyr i vandet, så var der heller ikke nogen. Og alle i landsbyen drak af vandet uden at koge det, og de døde der ikke af det. Jeg insisterede. Jakve trak på skuldrene og adlød, men med et bedrevidende smil om munden. Hvis problemet med vandet var til at grine af,
så var problemet med min person af langt større og alvorligere art. For eksempel sad jeg og indtog alle mine måltider ved samme bord som min mand. Det var næsten for groft. I Njagves stamme spiste mænd og kvinder aldrig sammen. Og jeg havde set en kvinde spise, siden de selv var babyer. Mændene fik altid maden serveret først, og bagefter gik kvinderne om bag ved hytten og spiste for sig selv. I det hele taget syntes Njagve, at jeg havde temmelig mange friheder for en kvinde. Det var tydeligt, at jeg kunne lave det samme arbejde som Svend, og at jeg tilsyneladende bestemte lige så meget som ham. Njagve kunne ikke forstå, at en mand kunne være herre i sit eget hus på den måde. En dag åbenbarede han sine bekymringer for Svend. Det begyndte med et meget direkte spørgsmål. Par, hvor meget har du betalt for mig? I Njagves verden betalte man brudepris for at få en kone. For det meste et antal køer eller geder, noget bomuldsklæder og huskeråd. Jo dygtigere, sundere og kønnere pigen var, jo højere var brudeprisen. I Njagves øjne var jeg meget dygtig, så jeg måtte have kostet en formue. I mit land betaler vi ikke for at få en kone. Mar har ikke kostet noget. Njagve var lamslået. Det lykkedes ham at få forklaret, at efter hans mening var det en hån imod mig, at Par havde fået mig helt gratis. Selv var vores unge bøje forlovet og havde været det i mange år. Han var 13 rishøste gammel, og det vidste han, fordi hans mor havde ridset en streg i lervæggen efter den årlige rishøst, lige siden han blev født. Da han var 4 rishøste gammel, havde hans far arrangeret ægteskab med forældrene til en nyfødt pige. Når pigen blev en 13-14 rishøste gammel, skulle de giftes. Min far skal betale en ged, 3 spande, 3 skovknive, 5 ruller bomuldsklæde for hende, forklarede Njagve. Tiden for vores afrejse fra landsbyen nærmede sig. Njagve blev helt rastløs, hver gang vi talte om det. Han besad en indre ubevidst stræben, som var helt usædvanlig i urskovens isolerede landsbyer. Og de mange spændende og uforklarlige ting, han havde oplevet i ugerne med os, havde tændt en glød i hans sind. Jeg vil gerne rejse med jer som jeres bøje, sagde han et par dage inden afrejsen. Vi var meget tvivlrådige ved at påtage os det ansvar, men inderst inde var jeg slet ikke utilfreds med tanken om at have den kvikke dreng som hushjælp. Vi behøvede ikke at gøre så mange spekulationer over det videre forløb. Njagve organiserede selv alle aftaler. Hans far, høvdingen, var i virkeligheden tilfreds, hvis hans søn kunne rejse med de fremmede hvide til hovedstaden Monrovia, for der havde han en yngre bror, som kunne tage sig af ham. Og desuden rejste skriveren til Monrovia mindst 2 gange om året, og så kunne Njagve følges med ham hjem. Der blev også aftalt løn. Det var kost og logi, og et nyt sæt tøj i ny og næ. Og så Njagves eget krav. Du skal lære mig at læse og skrive mig. Og sådan blev det. Endelig kom afrejsen. Høvdingen havde skaffet os 14 friske bærere, og nu afsluttede Njagve hele karavanen. Han var blevet betroet at bære vores gevær, og var næsten ved at knække bagover af stolthed. Efter 3 dage gennem mørke, fugtige regnskove i det allerinderste af Liberias indland, ankom vi til en større distriktsby, hvor der også fandtes en amerikansk missionsstation. For os betød det oplevelsen af næsten glemt luksus. En rigtig seng med laner og tæpper, et badeværelse, måltider med glas og porcelæn på en dug. For Njagve var det en ny og ukendt verden, som han nærmede sig med stor forsigtighed. Især stuerne, hvor der var billeder på væggene og skabe fulde af bøger, for slet ikke at tale om en grammofon og en radio. De 2 sidste ting var virkelig frygtindgydende. Måske det rene magi. Der var ingen ende på de ting, han aldrig i sit liv havde set før. Men mennesket har en utrolig evne til at tilpasse sig,
også en lille urskovsdreng. Vi blev en hel måned på den missionsstation, og hver dag i sin fritid sled Njakve i det med at lære at læse og skrive. Han var utrolig ihærdig og gjorde fremskridt i lyntempo. En dag spurgte jeg ham, hvorfor han egentlig så gerne ville lære at læse og skrive. Det var der jo ikke meget brug for hjemme i hans landsby. Så kan jeg blive rig, svarede Njakve, uden betænkning. Det vil jeg nu gerne have en forklaring på. Han svarede, kan alle hvide mennesker måske ikke læse, og er de måske ikke rige? Og så fortsatte han med at opremse alle de mennesker fra landets regering, som han havde oplevet hjemme. Der var skriveren, skatteopkræveren, hærens officerer og distriktskommissæren, der herskede over alle høvdingene. Kunne de måske ikke læse alle sammen? Og var de ikke mere end de almindelige landsbyfolk, havde magt og var rige? Det var alt sammen sandt nok, set fra Njakves position. Og han havde bevidst taget sit første skridt op ad den stige, der kunne bringe ham selv fremad. På missionsstationen var der både kirke og skole. Njakve deltog i gudstjenester om søndagen og snakkede meget med skoledrengene. Bibelens historier om Jesu under og helbredelser fyldte ham med beundring. Ja, det stammens dygtige medicinmænd kunne udrette derhjemme, var det rene vand i sammenligning. Fra drengene lærte han mange gode tips. De lagde aldrig skjul på deres egen betydning, når de færdedes blandt jævne folk uden for missionsstationen. Og det gjorde indtryk. En dag kom Njakve ind til mig. Han var iklædt det nye sæt søndagstøj, han havde fået, havde en blyant bag øret og et trykt søndagsskoleblad stikkende op ad baglommen. Ingen, der så ham, kunne nu være i tvivl om, at her kom en oplyst person. Han rømmede sig og sagde, nu kan jeg læse, så nu hedder jeg ikke mere Njakve, men Peter. Sådan. Endnu var det i Afrika sådan, at alt afrikansk blev nedvurderet af afrikanerne selv. Ingen syntes at kunne være civiliseret, uden at antage europæiske skikke og navne. Så ikke én på hele missionsstationen følte overraskelse over Njakves beslutning. Njakve, eller Peter, rejste med os på endnu 3 måneders træls vandring gennem ukendt land og fremmede stammer. Han forstod lige så lidt af deres sprog, som vi gjorde, og følte sig mere og mere knyttet til os. Vi oplevede mange spændende og dramatiske begivenheder sammen, og endelig nåede vi ud til det store hav med bølger og brænding, og et lille sejlskib, som vi selv skulle ombord i. Det var lige ved at få Peter til at vælge at rejse hjem helt alene. Men af 2 onder valgte han udsigten til at gå i døden sammen med os. Og så nåede vi hovedstaden Monrovia med biler, køleskabe, elektrisk lys og huse med flere etager. I det halve år Peter blev hos os i Monrovia, gennemlevede han mange chok. Men han hærdedes efterhånden og bevægede sig senevandt rundt i byens gader. Da skriveren i dag kom med endelig besked om at få Njakve med hjem, var der gråd og tænders gnissel hos os alle sammen. Der gik ingen postbude til Njakves landsby, så vi hørte aldrig mere fra ham, og vi ved derfor ikke, om han kom til at leve sit liv som Njakve eller som Peter.